Leveren er et livsvigtigt organ, der er involveret i mange aspekter af kroppens stofomsætning. Det er en stor kirtel, som ligger til højre i bughulen lige over taljen. Leveren er det eneste indre organ, som kan gendannes til normal størrelse, hvis 20% af leveren er funktionsdygtigt. Hos voksne mennesker vejer leveren omkring 1,5 kg. Den er opbygget af et stort antal små leverlapper. Leverlapperne har en meget stor indre overflade og indeholder nogle stjerneformede celler, som er en form for makrofager, også kaldt ædeceller. Hovedparten af leverens blodforsyning kommer med portåren, som er en stor vene for fordøjelseskanalen. Leverarterien, som er en forgrening af aorta, fører iltet blod til leveren, hvor de to typer blod blandes i leverlappernes hulrum, så der bliver tilstrækkeligt med ilt til nedbrydning og omdannelse af de stoffer, som findes i blodet fra tarmkanalen. Når blodet transporteres væk fra leveren, sker det via leveren, venen. Leverens farve skyldes de mange mitokondrier. I leveren findes der mange forskellige enzymsystemer, og der foregår et utal af kemiske processer i de enkelte celler. Nyren har mange funktioner, men overordnet set renser den blodet for nogle af de affaldsstoffer, som dannes i stofskifteprocesserne i cellerne. Nyren har også funktioner, som at regulere kroppens vandindhold, regulere blodtrykket, regulere kroppens syrehedsgrad og regulere saltbalancen. Nyren medvirker også til dannelse af de røde blodlegemer. Som sagt renser nyrerne blodet for affaldsstoffer og giftstoffer, som sammen med overskuddet af væske på kroppen danner urin. Hvis man skal vurdere nyrenes funktion, måler man blandt andet indhold i to affaldsstoffer i blodprøver, kreatinin og carbamid. Nyrens farve skyldes, ligesom leveren, et stort antal af mitokondrier. Den har stor metabolisk aktivitet, hvilket vil sige, at den har et højt stofskifte. Nyren er også i gang hele tiden. Nyren er to bønneformede organer med en samlet vægt på omkring 150 gram. De er placeret nederst i lænden på hver sin side af rygsøjlen. Nyren er omgivet af en bindevævskappel. Derefter kan man se nyrebakken, nyremarven og inderst nyrebækkenet. Nyremarven består af et antal af kegleformede nyrepapiller. Nyrepapillernes spidser er gennemhullet, hvor det fra disse huller urin afgives til nyrebækkenet. Urinlederen er et rør, som fører den dannede urin fra nyrebækkenet til urinblæren. I nyrenes bark og marv er der en stor mængde nefroner, som er nyrens funktionelle enhed. Der er ca. 1 million nefroner per nyre. Det er ved nefronerne, at blodet renses og urinen dannes.